to be free. To be free. Nej, det er ikke nok bare at være tilfreds med sit hjem. Jeg mener, at det er vigtigt at elske det. Ligesom at man kan sige, at det er ikke nok, at du bare er tilfreds med din kæreste, eller din mand, eller din partner. Jeg synes godt, vi kan forlange, at vi elsker vores partner eller vores mand, hvis vi skal leve sammen i et parforhold. Og et eller andet sted, så er det også en form for kærlighedsforhold, parforhold, vi har med vores hjem, fordi vi tilbringer jo en stor del af hele vores liv i det her partnerskab med det her hjem. En anden vigtig grund til at elske sit hjem, det er, at vores hjem påvirker os meget mere, end vi måske sådan lige går og tænker over. Det er jo faktisk det, hele den bog handler om, at give eksempler på og give os indsigt i, at det er ikke helt lige meget, hvordan vi bor. Og fordi vi er der så meget, som vi er, så bliver det jo en utrolig stor påvirkningsfaktor i vores liv. Vi vil gerne have mere energi i vores liv, og vi vil gerne have mere livsglæde, og så kigger jeg rundt og ser et hjem, der bare skriger efter omsorg, skriger efter at blive taget sig af og få kærlighed. Så det har jo ligesom givet mig den og sagt, hvordan kan det være? Fordi jeg synes, det er så vigtigt, at vi giver den kærlighed til vores hjem, fordi det, der sker, når vi giver kærlighed til vores hjem, det er også, at vi får kærlighed igen. Vi får kærlighed fra vores hjem, og vi mærker, hvordan kærligheden også sådan, opererer inde i os. Det er jo i virkeligheden vidunderligt at give til andre mennesker, og også at give til vores hjem. Jeg er overbevist om, at hvis du kan skabe et paradis i din toværelses i Vanløse eller hvor som helst, så kan du også skabe et paradis i verden. Jeg tror på, at når du træner den muskel, så træner du nogle kompetencer, som du kan bruge til at give noget til andre mennesker, og give noget til hele verden, hvis det er det, der skal til. Og det er jo et eller andet sted det, der skal til. Ikke? Så det er bestemt ikke, fordi jeg ignorerer, hvad der ellers sker, og synes, det er det vigtigste, men jeg synes virkelig, det er vigtigt at praktisere det, som vi taler. Så hvis jeg gerne ønsker mig en mere kærlig verden, og hvis jeg ønsker mig en smukkere verden, så må jeg starte et sted, jeg må starte med mig selv. To be free.